spiller knap nok længere. Ryster du stadigvæk lidt på dine hænder? Ryster du stadigvæk lidt på dine hænder? Når fokus forsvinder, imens vi står her og sigter. Hvad skulle vi her begge to? Hvad skulle vi her begge to? Hvad skulle vi her? Hvad skulle vi her? Sig mig, dater du mig? Eller din telefon? Jeg er sut på. Og du? Ja, du ligner en hel million. Men midt i stævnemødet skal du lige twitte med nogen. Den bedste situation. Jeg elsker din ringetone. Kan vi trække stikket ud med trådløs telefoni og dele et øjeblik uden at skulle dele en kopi? Vi bliver en skygge af os selv, og det har sin melankoli. For før momentet bliver delt på fjeset, hvad det fæset forbi? Det bliver aldrig helt som du forventer. Musikken spiller knap nok længere. Ryster du stadigvæk lidt på dine hænder? Ryster du stadigvæk lidt på dine hænder? Når fokus forsvinder, imens jeg står her og digter. Ja, fokus forsvinder, imens vi står her og sigter. Hvad skulle vi her begge to? Hvad skulle vi her begge to? Let's go.